Hey guys, og rigtig mange gange velkommen tilbage til min kanal. I dag, der er det fredag den 5. januar 2023. Jeg sidder her foran mit make-up-spejl, og jeg ved vitterligt ikke engang, hvad jeg kommer til at kalde den her video. I min sidste video, der kom op her mandag den 1. januar, der var der rigtig mange, der efterspurgte, at jeg viste jer, hvad jeg havde fået i julegave. Det vil jeg rigtig gerne vise jer i den her video. Og så skal jeg også lige gøre mig lidt klar. Jeg har nemlig lige været i bad. Jeg har seriøst haft de mest slatne dage i starten af 2024. Men det kan jeg fortælle jer meget mere om. Jeg tænker i hvert fald bare lige, at jeg fynser mit hår lidt og hopper i noget tøj, og så vender jeg tilbage hertil. Sådan. Jeg tager lige mit hår op med de her Kylie Cosmetics spænder, så det ikke lige står i vejen. Jeg havde by the way den her trøje på min Instagram story i går, og der var så mange, der spurgte, hvor den var fra. Den er altså fra Naked, og jeg har som sagt altid også en rabatkode til jer til Naked. Denne uge, der kan alle altså spare 20% med min rabatkode MASSENYT. Og så tænker jeg også lige til sidst i den her video, at jeg vil vise et haul, fordi at jeg har nemlig bestilt en masse lækkerier hjem, fordi hvis I godt kan lide den her, så skal I se noget af det andet, jeg også har fået bestilt hjem. Det er i hvert fald mega fedt, og der vil selvfølgelig også være alle links nede i beskrivelsesboksen. Så ja, stay tuned for that. Men jeg starter lige med at påføre en masse hydrating primer. Jeg bruger den her fra Bobbi Brown, fordi jeg føler mig bare virkelig tør i hovedet. Nå, men jeg vil gerne fortælle jer lidt om min nytårsaften. Fordi at min kæreste og jeg, vi bor jo i den her lejlighed sammen, og vi valgte så, at vi ville have nytårsaften for alle vores venner. Så det startede sådan 17:45, hvor at vi havde inviteret vores sådan tætteste til en middag. Jeg havde inviteret 5 piger, og Skjold, min kæreste, havde inviteret 4 drenge. Så vores gæster, de kom 17:45, og så var vi egentlig ellers klar til dronningens nytårstale der kl. 18. Og der serverede vi så velkomstdrinks, vi serverede mega lækker champagne, vi havde været ude at købe. Oh my god, det smagte så godt. Og det var så cute, fordi min kæreste havde købt en champagne, som han vidste, at jeg sådan ville elske. Og jeg er ikke så meget til champagne, men den her elskede jeg virkelig, så det er bare nuttet at tænke på, at han kender mig så godt. By the way, jeg bruger den her MAC Face and Body. Kan I huske den? Altså, jeg havde helt glemt, den fandtes, og jeg har den i farven C3. Nå, men vi så også dronningens nytårstale, og jeg havde også gjort blinis klar. Wow, altså kan vi lige snakke om, hvor sådan sindssygt det er at holde nytårsaften, hvor mange ting man faktisk skal sørge for. Shit, mand. Vi havde virkelig sådan haft travlt op til med alt muligt. Vi skulle hente lys, fordi hvis I kender mig efterhånden, så ved I, at jeg elsker at gøre ting ekstra. Altså, man skal bare leve sit liv lidt ekstra. Jeg hader det der med sådan, at jeg har ikke gjort så meget ud af det. Sådan er jeg i hvert fald ikke. Fordi jeg kan vitterligt godt lide at gøre meget ud af tingene. Sådan, det er jo sjovt. Det er blevet sådan en trend med, at man ikke gider gøre så meget ud af tingene, fordi sådan, man vil ikke være for meget, og det skal også bare være lidt low-key og nede på jorden. Not in this house. No. Men vi havde så sørget for det hele, og vi havde virkelig gjort det flot, synes jeg. Vi så altså dronningens nyhedstal, og hvad sker der? Altså lige pludselig så kigger jeg på skærmen og ser, at hun træder af som dronning. Hvad? Efter var det 52 år, og så giver hun den videre til vores kong Frederik, som man nu hedder. Var det vildt? Sådan også på altså vores alder, vi har jo aldrig oplevet at have en anden sådan regent. Vi har jo kun haft dronning Margrethe. Nå, så det var sådan helt what? Og i hvert fald Silla og jeg, vi skreg sygt meget hvad? Og folk var sådan, hvad er det? Hvad sker der? Og min kæreste og jeg, vi havde også fået fat i noget så lækkert kaviar. Min kæreste, han har ret mange kokkevenner, sådan venner, der er kokke. Så vi havde lige en kontakt, der lige kunne skaffe os noget mega lækkert kaviar til en rigtig god pris. Jeg elsker kaviar, og den her, den smagte seriøst så godt. Så det fik vi ligesom anrettet til forret, mens vi sådan drak champagne, og vi var mega på. Jeg havde virkelig også gjort meget ud af sådan at gøre vores lejlighed vitterligt nærmest til en natklub, så jeg havde sådan lejet en masse lys, som jeg sådan puttede rundt i hele min lejlighed. Det var sådan stuen, spisestuen, og så gangen med toiletterne og køkkenet, som var sådan feststedet. Så jeg havde ligesom gjort sådan, så at der var sådan noget lys i alle rum. Så i stuen var det sådan floor, og der var sådan discolys og sådan noget der. Og i spisestuen var der sådan lidt lilat lys og lidt sådan orange lys, sådan blendet sådan. Jamen, det var så flot. Og så i gangen, så var der helt blåt lys. Sådan lidt, altså virkelig natklubsagtigt. Så det var mega, mega fedt. Og nu bruger jeg lige den her concealer fra Lancôme, og den er i farven 01, er jeg ret sikker på. Yes, så god concealer, altså virkelig. Jamen, vi hyggede os mega meget, og da vi skulle spise, så havde vi bestilt sushi. Og så fyldte vi ellers op for nogle drinks, og sådan, ja, min kæreste, jeg havde virkelig været ude og købe sådan lækre ting, sådan både breezers og sådan, ja, alt muligt alkohol og opblanding og Red Bulls og vodka. Yes, you know it. 18 plus. Men i hvert fald, vi fik en masse drinks. Og jeg ved godt, at alle, der ser mine videoer, vitterligt er på min egen alder eller ældre. Der er nogen, der selvfølgelig er yngre, men primært min målgruppe, det er sådan folk på min egen alder. Hvilket er mega cute, fordi jeg føler, at der er flere, der ser mine videoer, end jeg egentlig lige går og tror. Men i hvert fald, jeg kan bare være ærlig for jer. Vi alle sammen blev så bedukket, at
ingen af os husker den her aften sådan i kronologisk rækkefølge. Der er seriøst nogle ting, hvor jeg sådan, er det her sket, eller var det en drøm, eller var det faktisk sket, eller husker jeg det bare sådan helt weird. Jeg havde seriøst en af mine bedste aftener. Jeg hyggede mig så meget. Alle var i så godt humør. Jeg var i hvert fald i godt humør. Jeg lagde bare mærke til, at der var en mega god vibe. Folk var på floor. Vi hyggede os fucking meget. Og da klokken slog 12, det var der, jeg tror, det sådan peakede for alle. Fordi lige pludselig, så var det bare sådan, klokken er 12 om 4 minutter, og vi var helt forvirret alle sammen. Og jeg var bare sådan, hvor er min kæreste? Og han ledte også efter mig, og vi kom så ind. Og jeg havde sagt til ham, at jeg gerne ville hoppe ned på sofaen. Så det havde han ligesom gjort klar til mig, så jeg gik op på sofaen. Og vi så ligesom fjernsyn imens live, så vi kunne se, hvad klokken var. Men så lige pludselig fjernede det der klokkeslæt, så vi kunne ikke se, hvad klokken var sådan præcis, så man vidste, hvornår man skulle hoppe, og sådan 3, 2, 1. Så vi var totalt forvirret, men vi fik hoppet, og jeg fik hoppet ind i det nye år, og fik min nytårskys. Hvilket er så sådan sygt at tænke på, fordi for sidste nytår, der var han jo ude at rejse, og han sådan holdt nytår med nogle andre danske piger, de havde mødt. No offense. Den her nytår var vi bare sammen i vores lejlighed. Vi hyggede mega meget, og jeg var så happy girl. Og altså, fuck, jeg havde det så fedt. Så var vi ned og fyre lige 2 batterier af. Det var også meget fedt. Igen, alle husker det sådan lidt svagt. Vi kom så op igen, og efter klokken var 12, så fik vi en masse nye gæster, fordi vi havde også inviteret mange til sådan bare festen, men der var rigtig mange af dem, der kom efter 12, så de kom ligesom alle sammen der. Så vi havde bare sådan en kæmpe privat fest med floor. Altså alt var på floor. Det var sådan, hele min stue var bare sådan dansegulv. Sådan club-agtig. Det var så fedt, og det var en blanding af alle mine veninder, og så nogens kærester, og nogens kærestes venner, og så min kæreste, og hans venner, og nogle af deres kærester, og sådan. Vi var bare en masse sådan blandede unge mennesker fra København. Fuck, det lød weird, det der. Jeg har ikke brugt den her i lang tid, så det tænker jeg lige at gøre, og det er en cream bronzer fra Anastasia i Found Golden Tan. Men det var også skodvejr hele nytårsaften. Det silede virkelig ned, lagde jeg mærke til. Og jeg endte faktisk også med at sådan forstue min ankel. Ikke helt forstue, men i hvert fald forvrede min ankel maksimalt. Lige pludselig synes jeg, det var mega fedt lige at skulle lave noget springgymnastik. Så Katrine og jeg, vi tænker, at vi skal da stå på hænder. Så vi gik ind ved min sådan tøjskab, og så starter jeg med at stå håndstand op af mit tøjskab. Og så kommer Katrine direkte efter, kan jeg se i øjenkrogen, og hun kan så ikke finde ud af det. Så hun står også på hænder og vælter direkte ned i mig, som jo så selvfølgelig også vælter. Så vi vælter oven på hinanden, hende oven på mig, vil jeg mærke. Og jeg vrider fuldstændig om på min fod, når jeg falder ned. Og jeg var virkelig, virkelig fuld på det her tidspunkt. Så man plejer ikke rigtig at kunne mærke den der smerte på samme måde, men det her kunne jeg faktisk virkelig godt mærke, gjorde mega ondt. Folk kom hen og hjalp mig, og jeg var sådan, au, og det var mega irriterende, for så var jeg nødt til at tage mine stiletter af, jeg kunne slet ikke gå, så jeg haltede så meget, og jeg vidste bare, at det her det kommer til at gøre ondt i morgen, jeg kan bare mærke det. Ja, så jeg skulle gå med sutsko resten af aftenen, og by the way, fuck man gør folk en tjeneste ved at holde, fordi jeg har aldrig oplevet ens gulv være så ulækkert og klamt. Det var så klistret, og jeg ved ikke engang, hvor mange ting, der seriøst blev spildt. Det var så vildt. Jeg har vasket mit gulv 4 gange, og det var stadig sticky. Der er stadig nogle hjørner, der er lidt sticky, som jeg faktisk lige skal give en 5. gang. Men sagen er den, at jeg havde en virkelig god aften. Der endte med at komme sygt mange til sidst. Klokken 5 kom der stadig folk. Min bror kom også forbi, min kusine kom forbi, dem jeg var i USA med. Hvad jeg har at sige til nytår var, at det var simpelthen en så god aften for mit vedkommende. Jeg håber selvfølgelig også, at I har haft en god aften. Efter nytår, så følte jeg mig bare så nede. Og det er måske heller ikke den eneste, der sådan er. Men det er også bare, når man har fået så mange indtryk, når man har festet i, hvor mange timer var det? 13 timer. Vi gik seriøst først i seng, min kæreste, og jeg er lidt over 7 om morgenen. Det forstår jeg ikke engang, hvordan man kan være flyvende i så lang tid. What? Det er de der Red Bulls, jeg svører. Men så var det bare som om, efter sådan al den glæde og fucking grineren fest, jeg havde haft i 13 timer, jeg fik bare sådan total downer på, hvis man kan sige det sådan, dagen efter. Altså der 1. januar, min kæreste, og vi lavede ikke noget, og det lignede seriøst. Det var en pakke. Hvor kom jeg fra? Nå, jeg var i hvert fald totalt nede 1. januar, og der lignede seriøst crap min lejlighed. Min kæreste er, at vi har en rengøringsdame, så vi betalte en dobbelt for den her oprydning. Og hun var her også i rigtig mange timer, og det var en kæmpe stor del af hjælpen. Hun kom dog ret sent, så hun nåede ikke sådan helt at blive færdig, men så tog min kæreste og jeg både 2. og 3. januar også som sådan oprydningsdage. Fuck, der er meget oprydning. Wow. Altså, det er den 5. i dag, og det er sådan, i går var jeg faktisk op af sengen, men ellers har jeg seriøst været sengeliggende, fordi jeg har ikke kunne gøre noget med mig selv, agtig. Altså sådan, jeg har været helt nede. Jeg har virkelig sådan haft sådan en tom følelse indeni. Så nogle gange er det lidt svært i forhold til sådan det, jeg laver. Fordi at, for at være ærlig, så har jeg overhovedet ikke haft motivation til at tænde kameraet. Eller være sådan, hey guys, eller at vise noget i mit liv. Fordi at jeg bare har været sådan,
Men der er nok andre, der godt kan genkende de her følelser. Ja, og jeg har lige brugt sådan en brow pen fra Anastasia. Det er deres Brow Wiz i farve medium brown. Og jeg tænker lige, at jeg vil lægge lidt mascara også. Der bruger jeg den her Max Lash Lift mascara fra Makeup Mecca. Der var nogle mega søde piger, der endte med at komme til mit nytår, som sagde, at de så mine videoer hver mandag. Men det er virkelig sødt at få sådan komplimenter og ros for sådan folk på ens egen alder. Jeg liner lige hurtigt mine læber. Og så er jeg blevet helt vild med den her Almost Lipstick fra Clinique. Det er i den der farve Black Honey, og den ser virkelig mørk ud, men det er den altså ikke. Det er sådan en lip tint, der giver dine læber en virkelig flot farve, fordi jeg hader sådan en naturlig læbefarve. Det må vel lige ske lidt. Det er flot. Jeg mangler lige lidt highlighter. Og den her, den er fra Tomborg i farven Golden. Sådan. Jeg sad lige præcis her sidste år ved det her vindue, da jeg viste mine fødselsdagsgaver, så jeg tænkte, at jeg lige kunne sætte mig ind her igen for at vise jer mine julegaver. Hvis vi starter med min mor og hendes mand, så har jeg fået to ting. Første ting var den her stegepande fra Eva Trio. Det er deres mosaikstegepande, og jeg har faktisk ikke prøvet den endnu. Men jeg glæder mig virkelig meget til at prøve den, og jeg har som sagt ønsket mig den, hvis nogen af jer har set min, hvad jeg ønskede mig i julegave. Den her ønskede jeg mig i hvert fald, og den er mega sej, fordi den skulle også godt kunne klare at komme i opvaskemaskinen. Og jeg glæder mig bare generelt virkelig meget til at lave mad på den her. Og så fik jeg også en parfume, og den her havde jeg altså også ønsket mig. Det er en virkelig god parfume, som jeg har brugt i sindssygt mange år. Første gang jeg fik den, det var faktisk for 7 år siden, da jeg gik i 8. klasse. Så duften er så nostalgisk til mig, og jeg kan bare virkelig godt generelt lide duften. Det er Giorgio Armani's C. Der er nok mange af jer derude, der kender den, men den er så god og nok lidt min signaturduft. Så er min far og hans kone, der har jeg fået nogle AirTags. Jeg ønskede mig nemlig AirTags, fordi at de er mega smarte. Det er faktisk en total god gaveønske-idé. Jeg fik 4 stykker, og et af dem har jeg allerede brugt til min cykel, så min tømmerkæreste har hjulpet mig med at putte den hemmeligt fast på min cykel, så den overhovedet ikke kan findes eller tages ud, så jeg kan vitterligt altid se, hvor min cykel er. Det ville faktisk være mega spændende, hvis den så blev stjålet, og man kunne se, hvor den var. Så har min kæreste sagt, at han går ud og finder den. Jeg må jo bare ikke gøre det. Men det er jo mega smart at have GPS på sin cykel. Overvej det lige. Derudover så fik jeg også en her sort krabat her. Og der skal faktisk også lige et AirTag i, fordi så skal jeg putte det i mine nøgler, så jeg også altid ved, hvor mine nøgler er. Det er jo mega smart med de her AirTags. Man kan putte det i alt muligt, så man altid ved, hvor det er. Når jeg er ude at rejse, putter jeg det også altid en i min kuffert, fordi så ved jeg præcis, hvor min kuffert er. Så hvis den bliver væk eller et eller andet, så ved jeg, hvor den er. Så er min bror Ludvig, så var han simpelthen så sød at give mig sådan en her Royal Copenhagen Cup, hvor der står L på. Og han var simpelthen også så sød at give en match til min kæreste skjold, så på hans kop står der så S på. Vi har sådan nogle matchende kærestekopper, vi har fået min søde bror, og det var så cute tænkt. Så er min pap, farmor og farfar, som by the way, hvert år giver mig gaver, det er mega cute af dem. Der fik jeg den her kogebog, som jeg virkelig også havde ønsket mig, der hedder Luksus på budget. Det er hende, der hedder Karen Elisabeth Galtoff, der har skrevet den, og jeg følger hende på TikTok, og jeg elsker det. Alle burde søge gå ind og følge hende. Hun laver de bedste madopskrifter, og det er totalt sådan SU-venligt også, hvis nu at der er nogle af jer derude, der er på SU, eller måske ikke lige har det største madbudget. Hun laver i hvert fald så lækre retter, så jeg ville så gerne have hendes kogebog, så jeg kan begynde at handle ind til nogle lækre ting, som jeg kan lave til min kæreste og jeg, både til frokost og morgenmad. Aftensmad. Der er seriøst alle opskrifter her i, og det er virkelig lækre og nemme opskrifter. Så af min mormor, der fik jeg to ting. Første ting, det er Harry Potter 4-bog. Som I nok ved, så læser jeg jo Harry Potter, og jeg er halvvejs i 3'eren, det vil sige næste bog, jeg skal læse, det er altså 4'eren. Den ser sådan her ud, og det er Flammernes Pokal. Jeg glæder mig så meget til at læse den. Jeg skal bare lige læse 3'eren færdig, og den er selvfølgelig også god. Og derudover så fik jeg også et hæklenålesæt, fordi som I nok ved, så er jeg begyndt at hækle. Nå, jeg har allerede unboxet den lidt, som I kan se, de er lige derinde i nogle projekter, jeg er i gang med. Og ja, vi er mega super på dem, fordi de gider ikke, som jeg vil. Det er i hvert fald 2-6 mm, og de var gode at have i sit nybegynderkit. Så er julemanden, som nok var min kærestes morfar. Der fik vi alle børn sådan en her biograftur for en. Min kæreste har altså også fået den, så det kunne være, at vi skulle ind og se noget sammen. Det kunne i hvert fald være mega hyggeligt, og det er altså min biografbillet, popcorn og sodavand. Jeg elsker at gå i biografen, så det var en virkelig god gave. Af min kærestes mor og hans lillebror, der var de så søde at give mig sådan et her hotelophold på Commonwealth Hotel. Så det er ligesom sådan en gavekort, man kan bruge overalt i Danmark. Og det er gyldigt i et år, så det er jo mega lækkert at have. Det var så sødt af dem. Til sidst af min kæreste, så fik jeg det her søde håndskrevet kort er ham. Og her har han altså givet mig en 16-19 minutters helikoptertur over New York City. Det er fordi til maj, der skal vi til New York, og jeg glæder mig så meget. Så hans gave til mig var, at vi skulle flyve over New York, fordi han tænkte, at det kunne være mega fedt til min vlog. Jeg ved ikke, om jeg tør. Ej, det tør jeg godt. Men det bliver sindssygt. Så ja, det var simpelthen alle mine gaver. Det var i hvert fald alt det, som jeg havde fået i julegave det her år, og jeg er simpelthen så glad for dem. Hvis I ikke så min sidste vlog, hvor jeg fortæller, hvad jeg har givet min kæreste i julegave, som også er en vanvittig gave, ikke fordi at det skal sammenlignes med noget,
Men jeg har jo givet ham en tur til Thailand, fordi han ikke har gået og snakket om andet end Thailand. Og jeg tænkte i den her video, at jeg bare lige ville vise, hvordan jeg havde givet ham den, hvis nu at nogen af jer ikke har set min tidligere vlog, hvor jeg viser det. Så jeg kan bare lige vise det hurtigt, fordi at jeg gav ham sådan en her æske, han skulle åbne. Og da han så åbnede den, så han det her boarding pass. Og det er sådan et, som jeg selv har lavet. Fordi at der er en hjemmeside, der hedder Etsy, hvor jeg fandt ud af, at man sådan kunne customize sin egen alt det her. Og de har sådan en masse forskellige ting. Og den her, der kunne man så customize, hvad der skulle stå herhen. Og så kunne man så lave det her skrabefelt, hvor ens destination stod, så hvis han skrabede. Så jeg havde lagt en lille mønt med. Og ja, vi skal så 16 dage til Thailand, og alt er booket og alt det her, så jeg glæder mig så meget. Det er det her sted, jeg har købt det, og så er det den her shop inde under Etsy, som jeg har bestilt det fra. Men det var i hvert fald mega smart, fordi jeg tænkte også sådan, hvordan giver man en rejse i gave? Så jeg tænkte, det her det var en god måde at give det på. Så kan I få lidt inspiration, hvis nu I gør det samme. I kan gå ind og se min anden vlog, hvis I kan se den, for der fortæller jeg lidt mere om selve gaven. Og skal I da bare glæde jer til en vlog, for der kommer 100% en vlog derfra. Måden den her stue var sådan en kæmpe floor for nogle dage siden, og nu sidder jeg her fredfyldt med alle mine møbler på plads og laver et naked haul. Men det er blevet tid til månedens naked haul, og den her gang har jeg altså også bestilt en masse lækkerier hjem derfra. Jeg har jo som sagt allerede vist jer den her flotte cardigan, som også er derfra, og der vil selvfølgelig være links til alt det, jeg viser jer nede i beskrivelseboksen. Derudover skal I altså også huske, at jeg har den her rabatkode til jer, MASSENYT, som altså vil være gyldig inde hos Naked i en hel uge. Så i hvert fald, jeg synes egentlig bare, at vi skal få resten af tingene ud af den her pose, så jeg kan vise jer dem. Først skal vi lige snakke om den her cardigan, og den har jeg altså en størrelse small. Jeg elsker de her knapper på den. Det ligner lidt sådan nogle farlige tænder. Den er i hvert fald virkelig, virkelig flot. Jeg elsker farven på den, og så elsker jeg også fittet på den, altså sådan længden på den, og ja, generelt hvordan den sidder. Den sådan strikmønster er også rigtig, rigtig pæn, og så er den bare så blød. Rigtig dejlig til de her vintermåneder. Jeg forstår godt, hvorfor den bliver så efterspurgt, som den gjorde. I min sidste hår, der havde jeg bestilt deres low-waist jeans hjem i sorte, og jeg har været så vild med dem. Jeg synes seriøst, de fitter så flot. De er virkelig pæne, og de er bare så gode. Så nu har jeg altså også været inde og bestilt dem i de andre farver, de har, fordi dem skal jeg også lige prøve. Den første farve, som jeg har prøvet at bestille, det er lidt den her, hvad kalder man sådan en her, dirty denim. Og jeg har de her bukser i en størrelse 38. Så har jeg også bestilt nogle lidt lysere jeans, også i en størrelse 38. Og det er i sådan en flot lyseblå denim farve. Jeg glæder mig virkelig til at prøve dem her. Jeg håber virkelig, det fitter lige så godt, som de sorte gør på mig. I hvert fald en rigtig flot denim farve, så bare sådan helt normalt basic denim at have i sin garderobe. Man skal jo have nogle jeans i sin garderobe. Jeg elsker i hvert fald at gå med jeans, så for mig så handler det virkelig om, at de fitter godt, og de har sådan the perfect fit. Så har jeg altså også bestilt de lysegrå jeans her. Igen, også i en størrelse 38. Altså overvej lige den her farve. Den er seriøst så flot. Bare sådan en virkelig pæn lysegrå farve. De er også i farven light grey. Og jeg har virkelig noget for jeans. Altså jeg elsker jeans. Jeg synes det er så flot til outfits at have jeans på. Jeg har vist nok også haft lidt for mange igennem min livstid allerede. Nå, men nok om jeans. Jeg har også bestilt nogle andre ting. Hvad er det her? Nå ja, det er jo fordi, jeg skal til Thailand, så der er måske også andre, der skal ud og rejse her i vinterferien, hvis I skal, så i hvert fald heldige. Altså, jeg har aldrig været den type, der har været ude at rejse i vinterferien. Så hvis du altid har gjort det med din familie, så skal du virkelig være taknemmelig. Fordi det er vi ikke så mange, der har gjort. Jeg har i hvert fald ikke. Nu køber jeg mine egne rejser, så kan jeg godt købe det. Jeg har bestilt de her bikinitrusser. Jeg synes virkelig, de var flotte. Og så lige lidt i sådan en off-white farve. Og dem har jeg i en størrelse small. Og så har jeg bestilt en så flot top til. Jeg kan lige sende et billede ind her af modellen, så I sådan kan fornemme, hvordan man kan have den på. Det her, det er ligesom ryggen. Det er bare sådan en elastik. Og så er det her foran, man kan lege lidt med den, hvordan man ønsker at have den på. Så har jeg bestilt en orange top, som seriøst så så flot ud inde på modellen. Toppen ser således ud, og den har den her lidt, ja, hvad farve er det ud? Hvad hedder den? Coral, præcis. Coral farvet top. Koralfarvet top, og det er deres classic corset top. Jeg har den her i en størrelse 36, og det er faktisk sådan, at den har sådan noget klister her på. Og det elsker jeg, fordi at Naked's tube tops, de har det her klister, som altså gør, at du er helt safe, når du går ud og ryster dine patter i byen. Du er helt safe, når du går i byen og giver en gas på floor, fordi at de her, de ryger ikke ned. Ej, virkelig flot. Den glæder mig faktisk virkelig til at prøve. Det ligner også, at man får en flot figur i den. Så har jeg også bestilt en hvid top. Naked, de laver så meget flot festtøj. Altså, jeg har så meget efterhånden. Det er så fedt. Aldrig så i krisen, jeg skal ud i hvert fald. Den her, ej, hvor den flot. Den her hvide top, og det er deres smugback corset top også.
Found White. Den har jeg i en størrelse 36. Den glæder mig virkelig meget til at på. Og så har jeg simpelthen bestilt denne flotte, flotte blonde korsettop, som jeg allerede har fra Naked faktisk. Jeg bestilte den i en af mine andre hauls, men jeg tror, jeg havde kommet til at købe skålen lidt forkert, fordi at den gav ikke så meget støtte til mine bryster. Så nu har jeg købt skålen lidt mindre, akkurat i en 80C. Så lad os nu se, jeg tror den anden, jeg havde bestilt, det var 80. Nu prøver vi os frem, fordi jeg var så glad for den. Så ja, den skal vi altså også lige prøve igen denne gang. Og det sidste, jeg har bestilt denne gang, det er den her sindssygt flotte sådan off-shoulder top. Den er brun, og man kan lidt style den, som man vil. Nu kan I lige se mig have den på herover, så jeg sikkert har fundet en måde at have den på. Men jeg har i hvert fald valgt den i en størrelse small, og så den i den her virkelig flotte brune farve. Altså virkelig stilet. Jeg glæder mig så meget til sommer. Men det var egentlig alt fra mit Naked haul. Husk, at jeg som sagt har den her rabatkode Madsen YT. Den vil være gyldig i en hel uge, og så har jeg selvfølgelig også links til alt, som jeg har vist jer lige nede i min beskrivelseboks. Så I kan jo selvfølgelig også bare bruge den her rabatkode på alt muligt andet. Men måske I fik lidt inspiration for det, som jeg havde bestilt den her gang. Så ja, husk at tjekke beskrivelsen ud. Jeg var lige ved at vælte. Så guys, jeg vil egentlig bare sige tusind tak, fordi I har set med i den her video. Den blev måske lidt anderledes, men jeg håber måske, I har hygget jer lidt med at høre lidt om min nytårsaften, set hvad jeg har fået julegave, og så det her Naked haul, hvor at I selvfølgelig har været så heldige, og også lige har fået en rabatkode med oven i købet. Hvis I har set hele vejen hertil, så gå endelig ned i kommentarfeltet og skriv 2024, så ved jeg nemlig, at du har set hele vejen hertil, og så vil jeg rigtig gerne like din kommentar. Hvis du har lyst til det, må du også rigtig gerne skrive, hvilken julegave du bliver allermest glad for, fordi det vil jeg elske at læse. Og derudover så har jeg ikke så meget andet at sige, end at husk at abonnere på min kanal, hvis ikke du gør det i forvejen. 50% af dem, der ser mine videoer, de abonnerer ikke, så I må rigtig gerne lige huske at trykke på abonner. Og ellers så har jeg ikke så meget andet at sige, end at vi selvfølgelig ses i alle mine fremtidsvideoer. Hey hey!